Christina, du har valgt at forlænge med Viborg i endnu 2 år. Prøv at fortælle om baggrunden for den beslutning. Jamen, sidste gang jeg har forlænget med Viborg, jeg har tænkt, at hvis mit klub ville have mere håndbold på højt niveau, så ville jeg bare blive her. Selvfølgelig hvis klubben ville have mig. Så kom jeg til den beslutning igen, fordi jeg synes, min klub har det godt, og jeg synes, at as long as jeg vil være nummer 1 på højfløj, og jeg vil vinde nogle trofæer, og Viborg er det rigtige sted. Super, og du har jo allerede opnået meget med Viborg, kan man sige. 3 Champions League titler og en titel som Champions League topscorer også. Hvad kan dine forventninger være til fremtiden her i klubben? Jamen, ved du hvad, der er så mange ting, der sker i klubben fra en år til den anden år, så man kan ikke tabe motivation. Der kommer altid nogle nye spillere og nogle nye ting på banen. Man kan ikke blive træt af det. Man vil bare vinde. Det er lige meget, hvor meget man vinder. Jeg vil bare fortsætte med at vinde Champions League, eller DM, eller pokal, eller hvad det nu er. Det bliver spændende. Ja. Bojana, vi kender jo alle Bojana. Bojana, hun er bare en stor profil. Hun vil bare vinde, og jeg er helt sikker, at hun kommer her og tænker, at hun vil vinde i mål Viborg. Men det vil vi også, og vi er hjemme, og jeg synes, at altså, vi starter og træne godt, og forbereder os for den der kamp, og jeg synes, vi kan godt tage 2 point og gå videre til Budusen og til Rolfgaard med 4 point i kassen.